Goddag, jeg er Frederik fra FM Target. I dag skal vi snakke lidt om, hvad vi er vores mål med vores lille channel her, og hvad vi vil komme ind på. Ja, jeg hedder Marco. Jeg er også en del af FM Target. Ja, og jeg hedder Tobias, og er det tredje medlem af FM Target. Ja. De ting, vi egentlig vil starte med at komme ind på her, det vil være primært mig og Tobias, Marco og Tobias, der vil komme ind på noget FIFA, som nok bliver en af de første episoder, vi smider ind. Det vil nok foregå lidt med, vi giver nogle tips og tricks til, hvordan man kan starte sit eget hold og tjene nogle penge derinde og sådan noget i FIFA Ultimate Team. Ja, og jeg er så lallehovedet af den her trio her. Jeg vil egentlig bare tage det pisse useriøst og lave noget gameplay i starten med noget Assassin's Creed Revelations. Ja, og så senere hen, der ved du vil snakke med et eller andet, Tobias. Ja, altså, vi regner stærkt med senere hen, at vi også kommer til at lave nogle Call of Duty videoer, og ja, det bliver sådan lidt på kryds og tværs, det spiller vi alle sammen, så det vil nok komme. Ja. Og så senere hen noget GTA, når det kommer ud, regner jeg med. Skal jeg også lige huske at sige, at vi kommer ind på noget Minecraft meget snart, vil jeg regne med. Vi skal alle sammen snart til London en tur, så vi kommer til at det kommer til at tage lidt tid, før vi kommer i gang med Minecraft, for vi skal lige købe en server og sådan noget, men det skal nok blive meget sjovt, når vi kommer i gang. Det skal nok blive hyggeligt. Jeg tror faktisk ikke, der var så meget mere at sige, hverken hos mig eller dig. Andet end at I skal subscribe til vores channel, hvis I vil se noget FIFA, Assassin's Creed og senere hen Minecraft og alle mulige andre spil. Vi regner med, at vi kommer frem med en video om FIFA, i hvert fald 100% er oppe i morgen, torsdag eller senest fredag kommer der den første video op. Så det er bare med at holde jer opdateret på vores channel, og I kan lige tjekke den ud, som I kan se her. Og her kan I se min Sony Vegas film. Vi har allerede lavet den, det bliver en 10 minutters lang snak om hvordan man kan kreere, lave sit eget hold. Ja, så lige også for lige at slutte dag, så kan jeg også lige sige, at jeg har været lidt i gang med noget Assassin's Creed nu, så jeg har fået et par episoder hjem. De er så ikke redigeret endnu, men det bliver heller ikke meget over regn med det måske også, hvis det er, vi kan være heldige i ikke næste uge, men næste uge igen, hvis vi er heldige. Ja, det var egentlig bare det, vi ville sige til jer, og bare holde jer opdateret herinde. Så må vi ses en anden gang. Hej hej. Hej.